Ja, og vi er allerede godt i gang med revyen. Det næste nummer, vi skal opleve, det er noget panik i en eller anden balle. I en pladerballe. Det er Svend Erik, der vil fremføre en monolog over det her. Jeg kan lige så godt sige, at hvad her er, er der nogen af jer, der på et eller andet tidspunkt, både før og efter nummeret, vil det forklare mig, hvad det drejer sig om, så vil jeg være taknemmelig. Jeg har nu set det op til flere afsnit, og stadigvæk ikke fatter, stadigvæk ikke skid af, hvad det handler om. Men det kan hænge så noget sammen med personligheden. Jeg ved ikke, om det er min eller Svend Eriks. Men jeg håber, Svend Erik er klar. Værsgod! Hej, dog! Jeg hedder Mogens. For satan da. Jeg var i og mellem med heldig her den anden dag. Det var jeg. Der mødte jeg Præm Melkær. Og i går, der så jeg et rådyr. Hold kæft, hvor er jeg heldig, det er jeg. Så tænkte jeg, jeg smutter lige hjem og fortæller min lillebror det. Ved I, hvad han var? Ved I, hvad han var? Han var ikke hjemme. Han bor sammen med en, han er EML med dem, det er. Han forstår ikke en ski af, hvad vi siger til ham. Det er en guldfisk. Så opdager jeg lige, at jeg havde sådan et elastik her i lommen. Det vækker jeg lige omkring det. Så sagde jeg, dem med røde bånd, de skal op nu. Spørg lige, hvem der var ovenpå i den situation, ikke? Ja, så er jeg også begyndt på sådan en længerevarende uddannelse. Det er jeg. Jeg skal lære at køre på cykel. Så var jeg over for at skulle købe nogle lærebøger i psykologi. Så sagde boghandlereleven, eller hvad det nu var, det kunne godt gå nogle år, inden jeg kunne komme op til eksamen. Tænkte, det er da fint, så kan jeg da søge noget SU jo. Fordi jeg får lidt fra statsamtet også. Det var som dreng, der var jeg så eddermellem med uheldig, så jeg rette ind i en børnedokker. Det var satan en med en kedelig oplevelse. Det var det. Så spurgte ham, jeg vil med hjem og have nogle bolsjer. Sådan kan vi komme hjem så over og have dem alle sammen selv. Ja, man mister jo fuldstændig tilliden til voksne mennesker, det gør man. Ja, så har jeg også været udsat for det der insekt. Det vil jeg gerne arbejde imod, det ved jeg. Hver gang jeg kommer til at tænke på det, så får jeg myrekryb over hele kroppen. Ja, så fordi jeg har haft den der insektoplevelse. Så kommer jeg helt gratis på ferie på et dødt lækkert hotel. Hold kæft, hvor er det lækkert. Det er fuldstændig omskåret fra afverdenen. Ja, og så hvis det ikke man kan ligge stille om natten, så kommer portieren helt automaten og spænder en fast. Det kalder jeg service. Så jeg har prøvet lidt af hvert, det har jeg. Jeg har også med en pornofilm. Nej, var I og Melme god, det var det. Hold kæft, hvor var den god. Den hedder Krabbepigen. Jeg kommer, når det klør. Og det klør af helvede til. Ja. Ja, så her forlænt op af mig og min lillebror. Næ, Knuttenborg Safia Park. Kender I godt det? Der er EML med mange dyr dernede, det er der. Hold kæft, hvor er der mange dyr. Ja, vi kørte dernede i min lillebrors bil. Det er EML med en lækker vogn, han har det, er det. Hold kæft, hvor er det en lækker vogn. Det er en Lada. Med elektrisk solta. Ja, ja.
der er da også ære i den. Nå, så kørte vi den ene dag, det var solskin, ikke? Der er vi soltaget til at stå åben. Så går der nogle dyr dernede, ikke? Ja, altså noget større. De er eremælde med store, det er de. Hold kæft, hvad er de store. Med hoved som kasser prøjser, sådan på sådan en lang stang. Ja, giraffer, eller hvad det nu var. De gik også bare rundt dernede. Så var der en af dem, der stak hovedet ned igennem soltaget og ned i vognen. Hold kæft, for sådan en giraffe, det er stort, når det kommer ned i en latter. Jeg blev så bange, så jeg trykkede på knappen til soltaget, så det gik i. Og lillebror, han trykkede på speederen. Der kørte vi med girafhovedet, eller giraffen ned i ladaen, løbende ved siden af. Det er det mest åndssvage, jeg nogensinde har været med til. Lige indtil den begyndte at kaste op. Så var det det mest åndssvage, jeg har været med til. Hold kæft, for den brækker sig. Ja, jeg kan ikke, som mig, som ikke kan svømme. Ja. Ja, så kom jeg da til at tænke på, at hvis man havde været kaptajn i Noras Ark, så kunne man have ladet børnrunden blive hjemme. Ja, så var jeg også ude for at skulle have lidt af det der frække. Kender I godt det? Kender I godt det? Det er rigtig frækt, det. Ej, I kender ikke en ski, gør I. Men så kom jeg derude og skulle hen i stedet og sådan, for at få det lidt billigt. Så da jeg kom derhen, så viste sig, at det var på norsk. Ja, det vil sige selvbetjening. Og det vil jeg gerne advare imod, det vil jeg. Nå ja, men sex, det er ligesom at spille brits. Hvis ikke man har en god makker, så må man have en god hånd selv. Kan I have det godt? Ja, men tak for det, Fredrik. Jeg var lige nødt til at tage noget opkvækkende. Jeg tror, det var en duber. Det var Svend Erik. Meget fantasifuld, hvad hedder det, barndom. Og i det hele taget opvækst. Lad os håbe, at hvad hedder det ikke var helt virkelighed. Men det er noget, der sætter spor i et hvert menneske. Også i mig. Så jeg skal det, at jeg allerede glemte den næste nummer. Yep. Men det er da nemt overskueligt. Det næste nummer hedder Annie Get Your Gun. Så er der nok. Det er i hvert fald med Kirsten. Og det er i hvert fald nummer, der hedder Annie Get Your Gun. Og der er lidt frækhed i den. Men jeg kan vide, om jeg har flere sædler over den der, fordi at jeg er da ikke sikker på andet, end den handler om noget andet også. Det er godt. Vær så god. Her kommer Kirsten. Skal jeg ryge min smøg? Ja, min smøg.
tager den mindste røg. Men lugte i gætter, det er om toiletter der i Hyldalen, hvor man glor. Uden om foreningsnævne var man der blevet stævne, for man må ikke se, der kollega vi se. Så hvordan skal jeg ryge min smøg? Når jeg åbner gabet og glor i køleskabet efter noget til spiseligt, er der nogen der fortæller, der er der salmonella, så hvordan skal jeg åbne det her? Mon dronningen aner, at der er kristne ganer, når hun giver på et gyldenfald. Holger K. måtte kigge, for spise må han ikke, så hvordan skal jeg spise min mad? Ja, min mad, ja, min mad, mon hotellet vil gøre mig glad. Men vi er husmokker, må ikke bruge brokker til en ekstra etage der. Mobiltelefoner kan ringe mange toner, og det skader så hjernen her. Mon vort byråd ringer lidt ofte, for det klinger som de er, og til har lidt besvær. For hvem går i gaden, og hvem bor her i staden, og hvor må man snart køre bil? Men en ting som der bringer i kover Uffe Singer, hvem bestemmer hvor træet skal stå? Det skal stå, det skal stå, hver det træ huk en hel til en tå. Forvaltningens folk der straf Uffe Singer tolker, og som var det der Faxes hjem. Uffes undskyldning hænger nu skrotter med hans fingre, og så skal de være træ, så forsvandt hver det lidt. Pyt med det, for vi kører i bil. Så slap vi forkastet, uha hvor er vi lette. Det vil sige, det skal jo med. For betjenten bliver ret bøst at se en subsistens. Hvor søren kan man få lidt fred? Man bliver overvåget, selv brysterne er gået hen og bliver vurderet her. Silikone i flammer, og selvangivelsen kommer. Hvordan skummer jeg ungdom fri? Slippe her, slippe her, ja det vil jo lige Simonsen der. For hun undgår Ole, men mon vi nu kan stole på det, når vi skal sætte kryds. En ting vil jeg sige, socialdemokratiet, det er ligesom en sig, det er hurtigt forbi. Så hvordan kan jeg undslippe? Det var Kirsten. Det er næsten ligesom en overgangsvin. Hun bliver bedre og bedre år for år. Teksterne bliver længere og længere. Og altid med lidt hjælp fra Freddy og Susanne. Ja. Så er jeg gået i stå, ja. Fuldstændig. Hvad gør man så?
når man lige pludselig står i den situation, at man ikke ved, hvad man skal gøre, så skal man bare begynde ligesom børnene med rundt en spark til nogle småsten. Okay. Så. Der var en flue. Det næste nummer, det er noget med... Ja. Det er egentlig noget, det er noget vi kender til. De fleste af dem, især Siamassiks, en rigtig en rigtig staldlaborant. Vi skal se nu. Og jeg vil egentlig sige, at nummeret er lavet faktisk over en af hans, hvad hedder det, sensommer, hvad hedder det, repertoires. Og det vil jeg ikke komme nærmere ind på, men det er i hvert fald Jens og Annette. Og vi skal lige huske at tage rigtig godt imod vores debutant. Så når nu han kommer ind, så, hvad hedder det, så klap lidt af ham, fordi at, hvad hedder det, det er han brug for. Det er Jørgen Præstekær, og han kommer ind på et tidspunkt. Det er ganske vist i en lille kort detalje i det nummer her, men... Goddag, goddag. Jeg hører altså Hans. Hvad hedder I? Nå. Men kan I sige mig, om jeg kan risikere noget med kvindfolkene, fruentimerne herinde i byen? Er der noget, man skal sikre sig imod hos dem? Nå, men så kan I måske give mig godt råd, for jeg skulle komme rigtig godt på spanen. Ja, jeg har jo nu gået hjemme på gården her i Hornsby i 42 år, og nu synes de gamle, det var på 10, at vi har givet med naboens. Men jeg har aldrig haft noget med kvindfolk at gøre før, så... Men så var der jo formesteren. Han mente, at der vist nok var nogle damer herinde i København, ja, der mod på Tarling, kunne forklare en noget om bryllupsnattens højdepunkter. De skulle forresten være bedst her på Hamtorvet. Men jeg aner ikke en ski om, hvor det Hamtorv ligger henne. Men det lyder sgu da meget logisk af de bedste inde på Hamtorvet, for ham det er der blødt at ligge i. Så her i morges, da jeg kørte ned på Farøbroen, ja, der blev der overhalet en stor lastbil fyldt med halm. Den er skide fin, tænkte jeg. Den er skide fin. Jamen, han skal nok ind til Hamtorv med ny strøgelse. Så jeg fulgte bare efter ham. Men det gik helt galt. Jeg havnede på et hestutteri i Helsingør. Nå, men jeg fandt dig til København, og nu står jeg så her, og ved ikke, hvad vej jeg skal gå for at finde en af de her undervisere i livets højdepunkter. Du unge mand, kender du vejen? Du skal bare gå ned ad gaden, så møder du en lærerinde, og hende kan du bare gå med op, så kommer der sig selv. Hej. Gud, hvad du ligner ham rytme, Hans. Går du ikke med op og hygger lidt? Åh. Oh. Hvad er du for en? Har du mulighed for at undervise mig lidt i bryllupsnattens højdepunkter? Helt sikkert, Dingse. Specielt hvis skammor derhjemme har givet dig lidt mælkepenge med. Så går du bare med op og hygge lidt. Du, vi kan gå ind lige her. Kom indenfor. Du er satme næsten dag i dame. Åh, hold nu kæft. Det er jo ikke noget talekursus. Se, du har fået smidt kludene. Det er så formesteren, der er ikke noget om.
skal sådan smide alt tøj? Nej, for helvede, din bonderøv. Tror du, det er en svømmehal? Skulle da bare sådan, så du kan komme til. Hvad vil du forresten have? Skal det være almindelig dansk, græsk eller fransk? Nej, da. Jeg har ikke penge med det sådan rejse. Kan vi da ikke blive her? Hvor herre bevares. Se nu at få krænget de der naftalinklude af. Ja, det er sgu ingen... Sgu ingen varmestue. Kan du ikke forklare mig lidt, hvordan begynder man på sådan noget? Ja, så kom lige ind til mor. Nu ser du her, du starter sådan med at hive og trække lidt i babserne. Så går du altså bare til den. Nå, gør man det? Ja, så skal du bare se, så bliver pigen, hun bliver sådan helt vild, ikke? Så får hun sådan et underligt, saligt udtryk i ansigtet. Så kan jeg bedre forstå, hvorfor den sorte bro er så lang i ansigtet. Ja, for hende hiver jeg i patterne 2 gange om dagen. Hold nu kæft med alt det vrøvl. Så nu skal du prøve, hvordan det er at føle det også. Hvad satan? Nu er jeg klar. Nej, for satan da. Sig mig engang. Tror du, det er Frelsens Hærs kludeindsamling? Nu skal jeg sige dig noget, min pige. Da vi hjem på gården første gang skulle have hængsen til at lave føl på hoppen, ja, det øver mig at have en helt gårdspladsen. Tror jeg skal nye noget med min nye tøj? Jeg skal have et nummer nu, det hedder Tjener Måske, og det kræver en vis opmærksomhed. Så der vil jeg godt lige have de bæreste i teltet også, hvad her det deltager. Tak, værsgo, Tjener Måske. Hvorfor i alverden går de rundt med den store ske i brystlommen? Jo, det er, hvis der skulle komme lidt snavs i suppen eller i vinden, ikke? Så kan jeg bruge skeen til at feste op med. Sig mig, hvorfor har de så den røde tråd til at hænge ude af bukserne? Jo, det er, når jeg skal tisse. Så bruger den til at trække den ud med. Man kan ikke sådan røre vand med fingrene, ikke? Når man skal servere bagefter, jo vel? Sig mig, hvordan får de den så ind igen? Jamen, der bruger jeg da skeen. Nummer, det er noget med næser. Det er sådan, det er et lille politisk indslag. Og jeg kan se, når jeg kigger ud over forsamlingen, så sidder der en næse, der skærer igennem. Og det er HP's. Det er en af de mest markante. Det er... kunne godt have været brugt i politisk sammenhæng. Ja, der er en, der siger som arbejdsminister. Og, ja. Men vi har i hvert fald et lille mindre politisk indslag om næser.
Og det foregår vist nok op på, hvad hedder det, på partikontoret op i Maribo. Vær så god, mine damer og herrer. Alligevel så er der noget, som der stikker frem. Borgmesteren han har det også med at vise den. Han er så ked af, den hænger ned af. For næsen som han har, der står ikke den ellers fra. Han er så ked af, den hænger ned af. For han er ikke stolt af dette store eksemplar. Der foregår jo mange meget i hvert lukket rum. Den som på andet kom, kan godt betegnes dum. Hvem skal nu have en byggegrund, når hvem med afslag står? Er lige at finde, når bare find han ikke næsen for. Han er så ked af, den hænger ned af. For næsen som han har, er større end den ellers var. Han er så ked af, den hænger ned af. Og han er ikke stolt af dette store eksemplar. Han mener jo, som vinden blæser, flyver han sig med. Er træt af dette sted. Alt er en hemmelighed. Hans bagland er i kaos. Han går af som kanibal. Men trak som tulle kunstner en kanin og bag en hat. Han er så glad for kaninen hopper. Da Løbi Simonsen, han er der her til byen kom, blev han så glad for at kronen stopper. Over næsen og siger selv, nu er han for. Mit navn er Ole Nykanin. Jeg synes selv, jeg er så fin. Jeg har skam en nobelryg. Skal styre denne by. Hej hop med hiv og sving. Jeg kan gå hen, jeg vil. Hej hop som ingenting, det er mig som der skal til. Der er ingen bånd, der binder mig. Borgmesteren er rent sin vej. Derfor siger jeg stem på mig. Så går det som en leg. Til at stoppe ham, Fredy. Jeg ved ikke, han følger også med i den politiske debat, og hvad her det, og det har virkelig glemt blod på tanden. Der er ikke noget at sige til. Ja, alle de langhårede. Okay, det er fint. Det var som sagt et nummer om, om hvad her det, om de her politiske, hvad her det, svingninger, vi har i Maribo Kommune. Jeg tror, det næste nummer, vi skal have i hvert fald, det har noget at gøre med... Yes. Det er noget med, at jeg skal have et signal fra Radio Tuner, hedder det. Og det har lidt at gøre med, hvad hedder det, den moderne tidsalders, hvad hedder det, konflikt med alderdommen. Og det nummer hedder Radio Tuner. Vær så god, mine damer og herrer. Svend Erik og Fredy. Højsa, min dreng! Kan du ikke lige skrue ned for den radio? Jeg har altså ikke nogen radio. Hvad? Det er ikke nogen radio, det er en tuner.
Selvfølgelig er det en tuner. Det er en fin tuner, du. Kan du ikke lige skrue ned for tuneren, for jeg vil gerne lige tale med dig. Jeg kan altså ikke skrue ned for en tuner. Det er en receiver, du mener. Ja, ja. Selvfølgelig er det en receiver. Men kan du ikke lige skrue ned for den? Men jeg har ikke nogen tuner. Jeg har tuneren, kontrolforstærkeren, effektforstærkeren. Sluk for dig, helvedesmaskinen! Nå, ja, det var altså ikke sådan ment. Jeg kan da sådan set godt lide det, du hører. Det kan jeg. Ja, det er fed musik. Ja, det er fed musik, du. Men som sagt, så vil jeg da godt sådan tale lidt med dig. Og så, ja, din mor synes også det, og ja, det synes vi sådan set begge to. Ja, også mig selv. At vi skulle have sådan en snak, du ved. Så jeg er sådan en snak. En snak? Jeg er sådan en mand-til-mand-snak. Om du ved sådan, ja, du ved sådan, ikke? Jeg ved hvad? Ja, selvom du synes, jeg er en oldsag, så har jeg det også ved unge engang. Så jeg ved da godt, hvad der sådan foregår sådan. Når først Christina kommer, ikke? Jo. Det, jo. Christina? Hvorfor nævner du Christina? Ja, din gamle far har der altså øjne i hovedet. Han kan da godt se noget der. Og så Christina, hvor er hun intelligent. Ej, hvor er hun intelligent. Det er hun også. Altså far, hvad er det egentlig, du mener med Christina? Det er jeg ikke ny at fortælle dig. Hun forlod dit værelse, når jeg klokken var 2:30 i nat. Nå ja, det var fordi, at vi sad og hackede. Så går tiden jo. Hacke? Ja, det forstår du ikke, far. Jo. Jeg forstår umærket godt, hvad hacke er for noget. Nå, gør du det? Ja. Jeg har da selv været ung engang, ikke? Og jeg forstår dig umærket godt, når en ung mand og en ung pige, de mødes. Og de hacker. Så kender du også den med pølsen og maskinen, der ikke kunne køre. Ja, mon ikke du! Mon ikke! Jo. Man glemmer jo hele tiden, når man ligger og leger med musen. Med musen? Ja. Musen? Ja. Ja, du kan tro, jeg kender den. Det gør jeg. Ja, det er netop det, jeg vil snakke med dig om. Forstår du, sørg sådan for at beskytte jer. Og nej, det er jo, ja, det er rigtigt også. Det er heller ikke helt nogen problemer med de piger, vel? Nej, det har du ret i. For i nat, der fik vi også programmer med Christinas software. Med hendes software? Ja, der var et eller andet galt med hendes filhåndtering. Nå, du kunne ikke håndtere hendes fil? Nej. Hendes fil? Ja, det er jo hendes rugerflade jo sådan set god nok. Ja. Christines rugerflade, ja, de... De fejler altså ikke noget, det. Nej. Nej. Den er nærmest grafisk. Ja, meget grafisk, det. Jo. Men i går, der var der noget galt med hendes funktionstaster, så jeg var nødt til at gå ind i hendes dørs. Sig mig, fandt hun sig i det? Ja, hun bad mig selv om det. Christina! Ja. Christina, den søde pige. Bad hun dig om at gå ind i hendes døs? Ja, for hun kan ikke lide at gøre det selv, så... Men i går, der kunne jeg ikke finde ud af det, fordi markøren, den opførte sig så underligt. Ja.
Det gør det nogle gange, min dreng. Det skal du ikke tage så tungt. Det eneste, sådan, jeg gerne vil høre, det er sådan, om du sådan rigtig sørger for at beskytte dig og det hele, sådan og det hele, ikke? Ja, vi bruger backup. Backup? Ja, siger du. Backup, det er når... Ja, tak. Jeg ved udmærket godt, hvad backup er. Jo. Men det er da bestemt ikke helt sikkert, vel? Nej. Det beskytter mod virus og sådan noget, men det giver alligevel en vis form for sikkerhed alligevel. Nå, det gør det. Og det gør I altså, når I hacker? Ja, sådan cirka hver 10. minut. Hver 10. minut? Ja. Christina synes godt nok også, at jeg overdriver lidt. Jeg må ikke! Ja, så nogle gange, så går den helt i sort. Ja, det kan jeg sgu da godt forstå, mand. Hver 10. minut. Jeg har aldrig kendt mad til. Ja, hallo Christina. Ja, jeg står lige og snakker med far. Ja, han er vist meget interesseret i at hacke. Nej! Christina spørger, om du vil være med i aften. Nej, det er ved Gud i himlen ikke, jeg vil. Hvad siger du? Skal du have en lille? Hvad du står og siger, mand? Ja, Christina siger, hun skal have sådan en lille bærbar en. Sammen med dig? Ja, det ved jeg ikke, for vi kommer meget ned på den nye café der, og der er vi sådan 20-30 stykker om det samtidig. Tak, stolt, det hører mig. Jeg ved ikke, om det er, fordi vi kan fornemme på stemningen i salen, at hvad her det er, der er op til flere hackere imellem jer. Eller det er bare, fordi vi har nogle unge, som kender til, hvad her det er, til fremskridtet. Det er nok nærmere det sidste. Vi er nu kommet til, hvad her det er, det sidste nummer før pausen. Der hedder Asylansøger. Og det er sådan, at hvad her det er ikke helt nemt at komme til Danmark. Især ikke efter, hvad man har strammet reglerne og så videre. Det bliver man jo faktisk ved med, i hvert fald lige op til det kommende valg. Så vi skal have det er Anne og Jørgen, vores debutant, der er klar til at, til at vise det næste nummer, der hedder Asylansøger. Og værsgo, Anne og Jørgen. Hvor kommer du fra? Jeg kom fra Tyrkistan. Ja, pas. Hvor har du dit pas fra? Tusind tak. Er det, du har fundet, eller hugget det, eller har du købt det af en landsmand? Tusind tak. Nå, hvad med din mor? Er det din bedste mor? Din tante? Måske er det din moster? Tusind tak. Nå, hvordan kom du så til Danmark? Gennem skoven? I bagagerum, container, eller en julekapsel på en flyver. Tusind tak. Hvor er du født? En majsmark, fængsel, bordel, måske en hule. Tusind tak. Hvornår er du... Kom, hvad er din uddannelse?
røver, terrorist eller tæppebanker. Tusind tak. Hvornår er du kommet til Danmark? Mig kom for 3 år siden til Danmark. Vær meget fint. Vær meget fint. Har du arbejde? Nej. Læge siger til mig, Ali, du er meget træt. Du er standset at arbejde. Så jeg har fået nyt arbejde. Det hedder Sjælen. Det vær meget fint. Det er ikke rigtig arbejde. Jeg bare kom til et nummer, og sidder og venter og får mine penge. Meget fint. Ja, det tror jeg ikke. Hvor bor du så? Jeg har en fin lejlighed nede i Ishøj. Ja. Der bor kun udlændinge. Danske har ikke råd til at bo der. De har ikke tjent penge nok. Ja. De tjener penge til den firma, jeg er i Sjælen. Så derfor meget fint. Er du gift? Mig har en dansk pige. Hun er meget god. Hun arbejder meget. Jeg giver hende barn. Jeg får penge fra kommunen. Jeg giver mere barn. Flere penge fra kommunen. Det vil være meget, meget fint. Ja, det vil være fint. Hvad synes du egentlig om danskerne? Meget godt lide Danmark. Men dansk er lidt dumme. Ja. De bliver sure, når jeg holder ge og høns i lejlighed. Ja. Meget sure. Ja, og danske mand, han bare arbejder til det firma, jeg er i. Så sjælen har altid penge. Han er altid meget træt. Han aldrig snakker med kone. Jeg møder kone, hilser pænt på hende. Hun kysser mig, jeg kysser hende. Han arbejder, jeg er ikke arbejder. Nej, det har jeg ikke. Har du familie her i landet? Nej, men jeg vil godt have dem alle sammen heroppe. Jeg bare hente flybilletter i mit firma, og jeg skaffer dem fint arbejde. Alle sammen. Okay. Jeg skal give dig 1000 tak. Du vil vel også helst spise russisk kaviar og drikke champagne? Nej, ansøgningen den er afslået. Tusind tak. Det næste nummer, det er noget med vitaminpiller. Det er i hvert fald noget, man skal have for at opretholde livets, hvad hedder det, sande værdier, tror jeg nok. Nummeret hedder i hvert fald, sagde de, levertran. Og det er Anne og Freddy. Og så kommer Jørgen Bjørklund, hvis det er også på et tidspunkt. Må jeg da lige kigge efter, om det nu var ham. Jo, det er Anne og Freddy og Jørgen Bjørklund. Og jeg kan se, hun kommer der allerede. Værsgo. Dag. Går du med, Art? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nå. Du synes måske ikke om mit ydre. Jo. Du ser sammen vældig godt ud. Ja. Så er der vel ikke noget at betænke sig på? Pas nu på, du ikke klapper for hårdt. Hvor bor du hen? Lige derop. Ja. Hvis du går med, så skal du få en viskesjuice. Ja, du ser jo spil med godt ud, jo. Så ja. Jeg kan jo ikke sige nej, så lad os bare se at komme afsted. Nej. Nej, jeg skal. Sgu ikke med egentlig. Hmm.
Sid ned. Så skal du få den viskesjus, som jeg lovede dig. Det er jo altid rart med en hjertestyrkning. Så sidder modet jo ikke helt nede i skosålerne. Her bor du jo pænt. Det havde du måske ikke tænkt dig. Ja. Jeg ved som ikke rigtig, hvad jeg havde tænkt mig, for det er jo første gang, så... Jeg ved godt, hvad du mener, men tag nu overtøjet af, så går jeg ind ved siden af så længe. Overtøj? Det hænger der ude i gangen. Skjorten dit mælam. Vær nu lidt nærværende. Skjorten, så går jeg. Farvel. Skal jeg se ham. Se godt på ham, min dreng. Sådan kommer du til at se ud, hvis ikke du spiser din levertræn om morgenen.